Mandag den 1. oktober 2012 slog IBC dørene op til Innovationsfabrikken i Kolding, Danmarks nye internationale uddannelses- og videnscenter. Den oprindelige Gori-fabrik var den første bygningsanlæg i Danmark, hvor produktion, produktudvikling, administration, salg og ledelse blev samlet i ét og samme rum. Bygningerne er fra 1978 og er opført længe før man overhovedet begyndte at bruge begrebet innovative arbejdsmiljøer. På Innovationsfabrikken vil vi møde nogle af de bedste eksperter, spændende virksomheder og repræsentanter for en række netværk, der samles og udvikler sig i de unikke og spændende rammer. Her har IBC Kurser nu skabt verdens bedste læringsmiljø, som skal være et træningscenter for fremtidens innovative medarbejdere og danne rammen om vidensdeling, undervisning, innovation, seminarer, kurser, konferencer og socialt liv for IBC Kurser og IBA. Til at løse denne opgave har IBC 120 medarbejdere tilknyttet den nye innovationsfabrik på Birkemosevej 1 i Kolding.